Hej alle sammen, velkommen til en video, og velkommen til min kanal. Har du lyst til at være med i min video eventuelt? Kom her. Vær nu lige med. Jeg skal lave en video med Benny, fordi i dag, der skal mig og Benny lave, vi smager hinandens yndlingssnacks. Part 3. Jeg tror allerede, at Benny har luret lunden, eller hvad man siger. Og jeg står sådan lidt langt nede i den her skærm, men jeg må bare lige stå sådan lidt på tær. Det var bare sådan, at man også kunne se Bennys hoved. Jeg har taget 4 snacks med i dag. Jeg har faktisk taget 5 snacks med i dag. Og Benny, han har kun fået lov til at tage 4 snacks med. Og det er altså fordi, at jeg synes bare, at mine snacks er lidt mere spændende end Bennys. Jeg har taget min taske med. Nu er det jo sådan, at jeg har nogle lidt... Kom lige herover. Jeg har jo haft nogle lidt mærkelige yndlingssnacks, blandt andet pickles. Dem har jeg altså ikke taget med i dag, for dem kunne han ikke lide sidste gang. Men så tænkte jeg over, hvad kan jeg også godt lide at spise? Og det er jo faktisk pickles uden det pickles. Altså agurker. Derfor har jeg den her æske, har jeg taget nogle agurker, og jeg har også lige afsløret eller løftet sløret for den næste snack, Benny skal smage. Men den første snack, det er altså agurk. Benny! Var det lidt lækkert? Hvad synes du om kølgen? Ej, vi er så ens. Jeg elsker også agurk. Ej, prøv så, jeg vil bare have mere. Jeg må få et kys. Det var mig, der så kysste ikke agurken i spad. Jesus, han er lige så dum som sin mor. Agurk. For the win. Benny, back mig op. Lad os lige ligne sin side boyband. Åh, så kan man bare se lige snot i næsen. Vi hedder Mulerne. Og jeg skal stoppe der nu. Okay, Benny, skal vi smage en af dine yndlingssnacks nu? Vi har alle sammen godt set den komme. Jeg er faktisk allergisk over for hø. Jeg smager lige det her. Undskyld, det ville ikke være tavlig. Benny, han er virkelig chokeret over mig. Hej Benny, hvad er der galt med dig? Og det her, det er stille leg. 1, 2, 3, stille leg. Du har tabt. Det der, det må jeg simpelthen om, det her seriøst det klammeste. Jeg tror faktisk, det er det klammeste af alle de ting, jeg har smagt af Benny snacks, så der er hø faktisk det klammeste. Altså, Benny kommer til at gå lidt rundt ind og ud af den her video, men det har jo også mig, I gerne vil se. Ja, jeg ved det, okay. Nu går vi videre til næste ting, som jeg virkelig håber, at han kan lide, fordi jeg har nogle gange bare set sådan nogle heste, der kan lide det her, og sådan, jeg synes, det er vildt cute og nuttet og sådan noget. Så derfor har jeg taget en banan med. Hvor lidt ind i mig, Benny. Benny, jeg vil gerne også være med i kameraet. Det hele kan ikke handle om dig. Sådan der. Jeg smager den lige. Åh, for helvede. Hvad kan jeg smage? Det er lidt umod, den her. Men jeg elsker banan. Kunne du lide den? Jeg har ikke spyttet den ud endnu. Kom lige. Altså, hvad er det her for en succesfuld video? Han kan også godt lide banan. Ej, det har jeg aldrig vidst, og jeg har aldrig prøvet at give ham en banan. Se, det er derfor, jeg laver de her videoer, så jeg ved, hvad han kan lide. High five. Vil du også gerne spise skrald? Nej, det tror jeg altså ikke, du kan lide, skal. Næste ting, vi skal smage af Bennys, det er faktisk hans foder. Det er Equisana Horse Mix. Not sponsored, but should be. Jeg er virkelig kikset den her video. Ja, du skal nok få flere snacks. Ej, du er virkelig i snack-humør i dag, hva'? Åh, men der er ikke nogen gider at se din næsebord så tæt på. Åh, du dukker det hele til. Det ser sådan her ud af hans foder. Det er sådan nogle små piller. Jeg tager lige 3 stykker. Ej, Benny er så ked af det, men det, der er altså ikke nogen af de snacks, der er særlig lækre. Jeg synes virkelig ikke, at det der, det var virkelig glamt. Det er som om... Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige.
det smager bare ikke godt. Men i hvert fald så horsemix fra Ecosana. Benny kunne godt lide det, men jeg kan ikke lide det. Det får altså virkelig en tommel ned. Det skal jeg aldrig nødvendigvis spise. Uanset hvor sulten jeg er, så vil jeg ikke spise det der. Næste ting, det er så en af mine ting. Og det er faktisk noget, jeg har været vildt spændt over. Og det her, det er nok ikke en yndlingssnacks. Det er det nok ikke en. Benny, dit fucking bitch. Det næste, det vil jeg nok lyve, hvis jeg sagde, at det her det var en yndlingssnacks. Men det er salat. Så sund er jeg ikke, at det her det er min yndlingssnack. Men iceberg smager sygt godt. Men, er det lyde? Benny, jeg har snacks. I got the snacks. Han er bare ikke særlig interesseret i det her, vel? Okay. Nej. Benny gør ikke at smage jeres salat. Og det tror jeg også godt. Spiller jeg ikke. Hvad laver du? Okay, det her det er en konditionstræningsvideo. Hør på, Benny. Den næste snack, vi har, det er sådan en her hembærsnack, som er seriøst. Ja, Benny godt lide. Hvad hedder det? Det der, det var lidt det samme som før. Med det der, horsemix. At sådan selve faktisk smagen var måske faktisk okay lige i starten. Og så bagefter, så kommer det bare sådan smag sådan... det smager bare virkelig sådan, sådan noget tørt majsmel blandet med kartoffelmel og hvedemel og sådan. De der er gode ved, de får virkelig en tommel ned for mig. Næste sidste ting af min yndlingssnacks, det er brændte mandler. Jeg har selv lavet de her i dag, og de blev ikke sådan helt vellykket, så de er sådan lidt hårde i det. Men nu må vi lige se, om Benny kan lide dem. Wow, okay. Jeg kan i hvert fald godt lide dem. Ja, det var en lækker snack. Okay, Betty han er i gang. Han er sådan en drive-in. Han kunne godt se, nu kommer han tilbage efter mere, gør han ikke? Du vil gerne have mere af det her, hva'? Okay, det her det er seriøst takeaway. Det er running sushi. Og jeg skal stoppe med at være sjov. Nej, jeg er ikke sjov. Har I lige set, hvad der er foregået i dag? Benny kunne både lide mine agurker og banan. Ikke salat. Men brændte mandler kunne han også godt lide. Og nu skal vi faktisk til Bennys sidste yndlingssnack. Og der er faktisk tre versioner af det her. Benny får lige lov til at spise de andre gode, vi har blot noget. Men det er sådan nogle her, det er sådan nogle mini snacks. Hvad hedder sådan noget? Mini godbidder. Og der har vi altså en gul stjerne, en rød stjerne og en grøn stjerne. Og det jeg gerne vil, det var jo selvfølgelig at tjekke, om de smager det samme. Så Benny, du får lige den her. Han kan jo godt lide den. Her, vil du have den sidste også? Nej. Kom til at kaste den ned i øjet på ham. Nu vil jeg altså smage den røde til at starte med. Jeg tror, den måske den smager jordbær. Så har jeg smagt den grønne. Måske æbler. Måske bræk. Men den gule er måske banan. Status er lige nu. Jeg har kun lige en af Bennys snacks. Og det er faktisk den røde stjerne. Den synes jeg faktisk er meget god. Den var sådan lidt jordbær-mint-agtig. Så den kunne jeg godt spise igen, hvis jeg var meget sulten. Det er jeg ikke lige nu, så jeg gider ikke spise flere af dem. Ellers kunne jeg ikke lide nogle af Bennys andre snacks. Benny har kun én snack af mine, han ikke kan lide. Som var det her salat. Og nu vil jeg faktisk komme til min allersidste yndlingssnack. Og det er min... mit glutenfri, laktosefri knækbrød. Fordi så mange af jer nok ved, så har jeg jo en sygdom, så jeg er meget begrænset i, hvad jeg kan spise og hvad jeg kan tåle at spise. Så derfor så er det her knækbrød bare tip-top for mig. Eller for mig. Det ser sådan her ud.
Kommer du løbende efter snacks igen? Jeg er så stolt af ham. Du er go run boy. Har han ikke gjort det godt? Jeg synes, Benny, skal vi ikke lave en sejrsdans? Fordi Benny kunne lide næsten alle mine snacks. Det er som om Benny han ikke rigtig gider at lave sejrsdans, når jeg løber med. Men han vil bare gerne have scenen for sig selv. Han synes, det er pinligt, når hans mor prøver med. Så laver du bare din sejrsdans alene. Gider du ikke være med? Okay. Men tror du... Nej, hvad? Det her, det var faktisk alt for den her video. Jeg håber, jeg synes, det var sjovt at se det her, også selvom at... Benny har haft lidt sin egen fest i dag, men skal der også være plads til. Han må også gerne løbe lidt rundt, hvis det er det. Det var faktisk også derfor, jeg havde taget ham ind i ridehuset her, bare så han kunne gå lidt stille og roligt og sådan... Ej, skal han tage rullet nu? Med sit flotte tæppe. Goodbye, my lover. Benny. Og Benny, han vil bare gerne lige takke mig. Et, for hans nye flotte tæppe. Og to, så vil han selvfølgelig også gerne lige takke mig. For jeg har taget lige at snacks med til ham. Tusind tak. Oh, vi laver lige en outro. Kan du høre på det? Så er der egentlig ikke rigtig andet for end at sige, jeg er virkelig stolt af Benny, og synes, at han har været rigtig god til at smage på mine snacks i dag. Og det var også ret sjovt at finde ud af, hvad for nogle snacks Benny godt kan lide. Men så synes, den her video, den var sjov at følge med i. Okay, så løb, kom. Så løb. Hvis du synes, den her video den var sjov, eller god, eller andet, så giv den et like. Ellers er der ikke så meget andet for, end bare at sige tak, fordi du så med. Husk at subscribe til min YouTube. Og like den her video. Så skal du også huske at følge mig på Instagram. Jeg hedder Maja Dulong. Og hvis du har kunne tænke dig en part 4, så må du gerne skrive ned i kommentaren. Og du kan også eventuelt skrive, hvad for nogle snacks du synes Benny skal smage. Fordi at I got many snacks. Men jeg vil også gerne tage nogle af jeres forslag. Og det kan også være, at I har nogle forslag til, hvad for nogle af Benny snacks jeg skal smage. Så hvis I har et eller andet, jeg gerne vil sige i forhold til... en eventuel part 4, så må jeg endelig sige til. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Hej!